Vestjyder, vi er ærlige. Vores vestjyder, vi er ærlige. Der er manden, han er ikke vestjyder. Nej, det var derfor, jeg sagde, at vores vestjyder, vi er ærlige. Ikke det først, ligesom at klage. Jeg ved vestjyder ikke. Jo. Det er ikke ærligt. Hvad lukker ved det? Jeg ved om ham der fra den anden ende. Nå, men Men jeg kommer over den, jeg vidste fra som ham. Ja. Det er derfor, jeg sagde, at jeg er vestjyder i forhold til ham. Prøv lige at roe for nu. Nej, jeg kan ikke roe. Jeg kan ikke roe udenfor nu. Dejlig kulde. Jeg kan ikke roe rigtig udenfor. Nu er de her roe. Så skal du se. Så forsvinder den her lige stille og roligt. Nej, det gør han. Nej, jeg ser, du kommer også i 5 meter. Ja, det gør han. Det er for at tage dig. Nej, den mangler den med sjovsmad. Grusom. Nej, den mangler sjovsmad. Ja, det er nej. Nej. Nej, for du kunne fandme ikke løbe den ud til mig. Nej, det er heller ikke nødvendigt, for den skal nok æde dig. Jo. Stor stykke kat. Nej, rusten. For guds skyld, det er rusten. Prøv lige at tænke, hvor du bare var sådan en aften. Prøv lige at tænke, hvor alt det sprit, det går af. Sådan kunne du bare meget af. Det er dejligt, man kan få sin vilje. Hvem du får at se? Han tager til sig, se. For satan, mand. Jo, det var ikke mere. Nej.